Og velkommen til Edge Team Tech Tips. Mit navn er Peder Skovlund Pedersen, og jeg er Application Engineer her hos Edge Team. Jeg skal i dag tale om standarder. Jeg skal tale om europæiske standarder i forhold til amerikanske standarder. Europæiske standarder anvender det, vi kalder First Angle View, hvorimod amerikanske standarder anvender det, vi kalder Third Angle View. Jeg vil nu vise jer, hvor I kan ændre den opsætning i SolidWorks. Jeg starter med at finde min SolidWorks frem. Jeg har genereret en klods og en tilsvarende tegning, som lige nu er sat op til First Angle View. Hopper jeg over i sheetet her, højreklikker og trykker Properties, kan jeg ændre den fra First Angle View til Third Angle View. Jeg ændrer til Third Angle View og trykker Apply Changes, og I kan se, at den er sammenrettet tegningen til. For god ordens skyld, stiller jeg den lige tilbage igen til det europæiske standard, og vi er tilbage ved udgangspunktet. Det var en lille opfølgning på First Angle til Third Angle View. Har I yderligere spørgsmål til videoen, eller har en anden interesse for SolidWorks-produkterne, kan I kontakte os på support@edge-team.com. Tak fordi I så med.